Hej YouTube. Dag. Hej YouTube, og velkommen til lidt Minecraft. Jeg tænker mig at lave en single player, og sammen med min ven her ved siden af. Hej. Ja, det er Peterman 111, hvis I kan kende, eller hvis I kan kende ham. Og ja, vi vil lave en single player. Den skal YouTube recorder. Vi skal ikke have cheats på. Vi skal have monster på, eller så er vi ikke godt. Ja, og så creater vi bare world. Du har filmet i 1 minut nu. Ja, det er godt nok. Hvor lang tid skal du sige, vi har den? Højst 5-10 minutter. Højst 5-9 minutter. Højst 10, det kan den højst. Okay. Jeg tager 2. Kom nu, mand. Min gang. Shooter lidt. Vi sætter lige på pause, og så kommer vi ind. Så er vi tilbage. Ja, vi er tilbage. Vi kommer ind. Bonus chest, vi har sat til. Sorry, det. Ja, det Bare lidt vi tænke altså. Video settings. This is tiny. Fast. Good. Okay, sorry lagging. Men jeg tror bare lige, vi lukker Rapture. Så lige vi lukker Skype. Så lukker vi lige den der også. Så kommer Skype op lige om lidt, og så kan den lukkes. Sådan der. Sådan der. Ja, så er vi tilbage. Den skal bare lige i gang. Ja, computer skal bare lige i gang. Så håber vi det. Ja, det var faktisk gode ting. Hallo, prøv lige. Options. Nej, okay, du har den på easy. Ja. Jeg tager lige en texture på. Lidt så. Come on. Sådan der. Det er den gæk, der bruger. Nej, det er din bror. Det er den gæk, Gaming også bruger. Hvis jeg så kender ham. Du har taget tingene for pris. Vi mangler lige nødt til at have den her. Den funktionerer. Nu lægger ikke. Fish. Oh my god. Det er lækkert næsten. Det er lækkert for. Sådan. Den skal bare lige sådan. Den er ikke vant til. Den er ikke vant til at spille på single player. Jamen det har ikke noget med det at gøre. Først vi skal skaffe os det noget mad. Hallo, ved du hvordan man downloader Tekkit egentlig? Ja. Og det kunne jeg godt tænke mig. Kom nu mand, det er lækker. Nå. Hej far. Jeg skal bare hej. Vi optager en video. Næste gang der vil vi love, at den ikke lægger så meget her. Men vi... Og jeg har trykt på den. I hvert fald snart. Dræb gris. Og ja. Du er nu. Sådan der.
Farvel!